udgaven af London Eye. Prøv at se, hvor langt Jeg har set bedre. Hvad siger du, Julie? Er det skægt, det her? Det er der nogle mennesker, der går dernede. Men Susanne synes, det er Jeg sjovt. synes simpelthen, det er så sjovt. Det er bare ikke det sjoveste, jeg har lavet. Kilder det ikke i maven, eller? Nej, ikke endnu. Heldigvis. Er det flot, med? Vi er jo ikke så meget til højde. Skal vi prøve at sætte den lidt i gyngen? Nej, det synes jeg ikke. Nej, det skal vi. Hvad siger du, Emilie? Må man overhovedet ikke. Hvad? Hvor står det hen? Vi skal lige høre, Tobias, har du fået øje på noget spændende her? Ja, krydskig. Må jeg lige se dig? Hvorhenne? Prøv lige at pege. Derovre. Er det sejt, eller hvad? Krydskig. Ja, Jamen, før- hvad tror du selv? Før var det jo ligesom Ej, den der det vil containerbåd, der var sjov, ikke? Nu er det krigsskib. Vi skal lige prøve at se krigsskib. Kan alle se krigsskib? Der er en containerskib Jeg bare lige derovre. finde ud af, hvordan man Og der er zoomer. 2 krigsskib. Kan man egentlig det? Er den ene ikke bare en fiskerbåd? Så starter vi igen. Så kører hjulet. Skal vi lige se, om vi kan kigge lidt ned? Det kan jeg her. Ja, ej, nogle fine både. Og her Se, har der er vi en så ske. sådan en gondol. Der ligger noget skrald her. Meget fint. Og længere ned mod jorden. Og der står Prøv at se, om vi kan tage det Danne. opad. Nå ja, det var måske jo, bedre. jo, Her kan man se jo, hjulet, der drejer. og Først ret Åh, stort. VIP! Susanne, hvor højt var det, du sagde, det var? det var Julie, vi har været ved siden af VIP hele tiden. et par 60 meter højt. Ej, skal ikke bare sige 100 meter. Det lød lidt. 135, det lød der noget. Så det er lige knap halvdelen. Så gider det ikke filme herfra. Godnat.